Hej sammen, Frederikke her. Det her bliver en mega spændende video. Hej sammen, Frederikke her. Det her bliver en mega spændende video, synes jeg selv. Og det er en bytte-LPS video. Woohoo! Og jeg har 10 bytte-LPS, skulle det gerne være, hvis jeg har talt rigtigt, altså. Så ja, men her kommer de. Den første, det er den her virkelig søde kat. Den er i god stand. Overhovedet ikke nogen grisser eller noget. En eneste lille sådan farveblændingsting deroppe, men det kan sagtens vaske af. Jeg skal nok prøve at vaske af, inden I får den, hvis I altså er interesseret. Men den er virkelig, virkelig sød. Jeg har været glad for den i lang tid, men jeg vil gerne bytte den nu. Så ja, den kan I bytte jer til. Den næste, det er den her virkelig søde kat også, og ja, den er også i rigtig god stand. Ja, den kan I også bytte jer frem til. Den har godt nok lige lidt der, men det skal jeg nok prøve for af. Den næste er den her vildt søde kat. Den kan både bruges som en sød og en sådan snobbet en. Så ja, den kan I også bytte frem til. Og den har vist ikke nogen ridser, så det er godt til. Lidt der. Og der. Men det kan komme af, eller jeg skal i hvert fald gøre, hvad jeg kan. Så ja, de bliver alle sammen vasket, inden I får dem, bare roligt. Så ja, den kan I så også bytte frem til, og den er fantastisk sød. Den næste, det er det her æren, og ja, nu ved jeg godt, hvad jeg tænker. Hey, det æren, du har brugt i den nye familie. Du skal jo til at lave 5'eren, skal du ikke? Jo! Nej, på en måde faktisk ikke, fordi jeg har allerede lavet 5'eren. Så jeg har ikke brug for hende mere, og ja, I kan bytte frem til hende. Så ja, jeg har ikke brug for hende mere. Jeg har filmet alle de outfits, jeg skal bruge, så ja, I kan bytte frem til hende. Så yes, hun er virkelig sød. Og men hun har godt nok et streg der, og jeg kan desværre ikke få den af, tror jeg ikke, så ja. Det næste er den her gamle hund, og ja, jeg har 2 af dem, så ja. Den er rigtig nuttet. Endnu en gammel, og det er den her, og den er virkelig cute. Jeg kan ikke finde ud af, om det er en pige eller en dreng. Det er vist en pige, tror jeg. Jeg ved det ikke. Den er skæg, men har øjenvipper her. Så det kan I lige finde ud af, og det er sådan en glænsende udgave. Jeg ved ikke, om I kan lide den, men det kunne være, at I er interesseret, og så kan I måske bytte den videre. Ja, det kan være, at I kunne tænke jer den, men så bytter den videre. Det må jeg gerne, men ja. Den næste er den her virkelig søde hund. Virkelig sød pigehund. Gammel, ældre hund. Så ja, den er også i rigtig god stand. Har visker ikke noget, så det er godt til. Der måske, det ved jeg ikke, men jeg vasker dem som sagt alle sammen. Så ja. Så kan du bytte frem til den her, og den er virkelig sød. Jeg bruger den dog ikke så meget, men den er i virkelig god stand. Har ikke rigtig nogen griser, så ja. Og til sidst har jeg den her, og det er sådan, jeg ved ikke, om I kender den der Tom-figur. Sådan, ja, jeg kender den i hvert fald Tom. Men ja, det er sådan en efterligning af den, men jeg ved ikke, om I er interesseret om den. Er sådan mega sød, synes jeg selv, men
ja, I kan få den, eller bytte jer frem til den, så ja. Det var alle, der var godt nok kun lige 9. Men ja, jeg vil meget gerne have en gravhund, hvis I vil bytte med nogle af dem for en gravhund, eller hvad man skal sige. Fordi det vil jeg så gerne. Jeg vil så gerne have en gravhund. Så gerne. Jeg har altid drømt om at få en gravhund. Så hvis I har en gravhund, I gerne vil bytte med, så giv mig den. Men ja, håber I bytte. Hej hej.